Hej, det er sneglefar Dakkepadden. I dag er jeg rykket udenfor, og jeg skal prøve de her wasabi-bønner, jeg har fået af en ven af min kanal, og det er jeg glad for. Tak skal du have. De er fra Thailand af. Jeg synes, vi lige skal tage og se en gang. Hvis jeg kunne få dem op selvfølgelig, men det er jo en del af oplevelsen, det ved I. Ah, der kom hul på. Lad os se en gang. Og så her flotte, grønne, coated. Lad os tage nogle smagsprøver og se, hvordan det går. Og en er nok lige lidt, så vi tager en mere. Hvad med for stykker? Får den oplevelse ud af den, ikke? Smagen til at møde i munden. Ja. Starter langsomt. Jeg tror, der kommer godt spark på lige om lidt. Ja, og begynder at ske noget. De smager jo et rigtig godt dejligt om piner til smag indenunder. Kogningen med wasabi. Nu begynder jeg til at huske. Det er meget klassisk, når sådan noget wasabi og chili rammer munden. De er stærke i hvert fald. Men de smager faktisk rigtig godt, synes jeg. Så jeg synes, vi skulle prøve, hvis I kan få fat i dem.